Claus, vi skal tale lidt om Hall of Fame. Hvorfor er det blevet indført? Jamen det er for at fastholde en kultur, som vi har i vores sport. Altså vi snakker meget om kulturarv, og vores fortid er vigtig for os. Det er vigtigt, at vi har noget at henvise til. Det er vigtigt at have noget at relatere sig til hele tiden. Så det er ligesom baggrunden for, at vi vil fastholde vores helte og fejre dem. Og baggrunden, ja, bag os der har vi Koster. Han er en af dem, som er med på listen, der er offentliggjort. Han er en af dem, og den første, der er offentliggjort, ja, det er rigtigt. Og det er lidt sjovt, en lille sjov historie med maleriet her, som vi har fået erhvervet her for et par år siden fra en nabo til Koster-ejendommen her. Så ja, så han var den første, der var udnævnt nu her. Hvornår kan vi forvente, at der bliver nye udnævnelser? Der vil komme løbende. Altså, vi er jo inddelt i perioder, eller inddelt 10. perioder, og den første periode op til 1970 er overstået, og den indeholder 35 personer. Eller 35 heste og personer, altså 19 personer og 16 heste. Og det vil blive offentliggjort nu her over de næste måneder med tre styk per måned. Og det er simpelthen fordi folk kan få lejlighed til at fordybe sig lidt i det her stof her. Og hvordan udvælger man dem, der bliver nomineret og kåret? Det var sådan en opgave, da vi skulle starte, at vi skulle have nogle folk ind, som vidste noget om fortiden, og der bad DCC Lars Donatski og Carl Christian Junge om at være med. Niels Jørgensen har deltaget, og Henrik Ebbesen også undertegnet, og vi har så siddet og kigget på forskellige emner, og så valgt ud efter de kriterier, at det skulle være nogen, der har gjort noget helt signifikant for vores sport. Både enten som aktiv, som træner, som afsigtet, som aftopper, eller også på den administrative plan. Det må være et svært, men også spændende valg. Det har været rigtig sjovt, og det er rigtig mange sjove diskussioner omkring tingene. Også fordi vi kommer uværligt rundt omkring nogle oplevelser, vi har haft hver især i sporten. Så ja, det har det været. Hvor vigtig er sportens historie også nu her, hvor der er meget fokus på spillet? Jeg ser ud af til, at det her er vigtigt. Det er vigtigt at fastholde, at vi har en historik, og folk kan relatere sig til andet end spil i det her. Altså det, og så kan det selvfølgelig være noget med, at vi gamle, der har været i sporten i mange år. Jeg havde 50 års jubilæum faktisk i sporten i oktober. Der er det vigtigt, at vi har nogle historier, vi kan genfortælle, og vi ved, hvor vi kommer fra. Hvordan er der blevet taget imod det her nye tiltag? Det er min opfattelse, at det har været godt. Nu har der været varmet op til det over et halvandet års tid, hvor Lars har skrevet nogle fantastiske artikler i Vedløsbladet. Og der har også i andre medier på hjemmesider. Bav har skrevet en del, og Bongo har skrevet en del. Så det er mit indtryk, at folk interesserer sig for det her. Det er gode historier.